Vi skal kigge lidt historisk på, hvor dygtig den danske astronom Tycho Brahe var til at foretage målinger på nattehimlen. Tycho Brahe var godt klar over den her parallaxeeffekt, som vi har kigget på i det her kapitel. Og han forsøgte også at måle parallaxeeffekten fra stjernerne. Ikke for at afgøre, hvor langt væk stjernerne var, men for faktisk at finde ud af, om jorden overhovedet bevægede sig. Og han var faktisk i stand til at måle parallaxevinkler ned til en 60/20 del grad, det vil sige et bueminut. Og hvis vi ser på formlen for afstandsformlen, hvor i der indgår en parallaxevinkel, så siger den, at sinus til parallaxevinklen er lige med 149,6 millioner kilometer divideret med afstanden ud til det objekt, vi kigger på, typisk en stjerne. Og det vil sige, at Tycho Brahes, altså jo mindre vinkler man kan måle, jo større afstanden er man også i stand til at måle. Og hvis vi prøver at regne ud, hvad den her minimumsvinkel, som Tycho Brahe kunne måle, svarer til i afstand, så skal vi altså sætte et bueminut ind på vinklens plads. Så lad os prøve at gøre det her. Sinus til en 60/20 del grad lige med 149,6 millioner kilometer divideret med d, og det er jo så det, vi er interesseret i at finde. Så den isolerer vi. D er lige med 149,6 millioner kilometer divideret med sinus til 1 divideret med 60. Og hvis man prøver at regne det ud, så får man noget i stil med, skal jeg lige se en gang, 5,14 gange 10 i 11. kilometer. Det vil sige 500 milliarder kilometer cirka. Det er sådan i meget grove tal en 20. del af et lysår. De nærmeste stjerner på vores solsystem, de er, hvis jeg ikke husker meget galt, så er de cirka 3-4 lysår fra os. Og det vil sige, at Tycho Brahe var altså ikke i stand til at måle deres parallakse. Den er simpelthen for lille, den er mindre end et bueminut. Og dermed så konkluderede han, at eftersom der ikke var nogen stjerner, der udviste nogen parallakse, de flyttede sig ikke på himlen, så måtte jorden altså stå stille, og dermed så mente han, at jorden var centrum for universet, eller i hvert fald for solsystemet. Hvilket var forkert, men altså baseret på de bedste data, man nu havde på det tidspunkt.